Vores næste cocktail er en espresso martini. Som ganske lidt at huske, bruger 3 dl espresso mix, eller 3 cl espresso mix. Så laver vores shaker, 3 cl kalua. Tre cm vodka. En enkelt centiliter sukker. Det er gæster, der godt kan lide at få den sødere, men det er ret vigtigt, at man kun smider en centiliter til at starte med. Du kan altid smide mere sukker i, du kan ikke rigtig fjerne det. Så er det vigtigt, at man ryster godt, så man får en god skumform. Så vil jeg sætte et lille whiskyglas. Og den serveres altså uden is. Den skal bare hældes direkte. Som I kan se, så er det vigtigt, at der er god skum på, for ellers kommer man ikke til at fylde nok glasset. Den skal altså have så meget skum, at den fylder helt glasset. Det er der igen. Nej. Den skal gejles med kaffebønner.